Det er den 14. januar 2014. Klokken er aften, og det her er faktisk en stor dag for Hvalpesund. Det er en stor dag for Henrik Møller, og det er en stor dag for Liselotte Hugges, og det er i særdeleshed også en stor dag for Weishaupt. Det, som I ser foran jer, det er den tegning, som ingeniøren på Weishaupt så nydeligt har lavet til os, og som dokumenterer, hvordan at vores varmepumpesystem det skal etableres. Og den tegning, som jo er håndtegnet, der er ikke meget 3D-CAD over det her, den har vi så fulgt, og med det er det faktisk lykkedes, tro det eller ej, at få varmepumpesystemet til at fungere. Og det er ikke fordi, at den her ingeniør ikke er uden humor. Faktisk så har han, hvis man kigger godt efter, så har han, det kan være svært at se, men faktisk så har han tegnet en fisk, der hvor havvandet kommer ind. En kort forklaring på systemet, som står her. Det er det, man ser her. Det er varmepumpen. Der er lige afmonteret et par dæksler. Her har vi et par manometre, og de er helt simple manometre, der viser trykket i radiatorvandet for den her sags vedkommende, og i den her for brugsvandet, og brugsvandet det er ikke taget i kraft endnu, eller sat i kraft endnu. Det venter vi lidt med, indtil vi får noget rigtigt vand ind, så lige nu genererer den bare varme. Hernede har vi den elektriske styring, et rimelig komplekst system med en PLC, der styrer det meste. Ret spændende, og det har været rigtig sjovt at være med til at montere og gøre klar. Her har vi så frontpanelet med den lille styring, der viser, at den PT faktisk er i gang med at starte op, så det er jo meget illustrativt. Her har vi den gamle vandvarmer, som faktisk har skaffet os vand til vores varme i gulvet. Den er nu blevet slukket, og det er jeg rigtig glad for, fordi den har haft det rigtig travlt, og jeg vil sige det på den måde. Vores elmåler, den har nærmest løbet løbsk, mens den har fået lov til at køre. Det er formodentlig slut nu, hvis ellers vores nye varmepumpe den vil virke. Vi har en ekspansionsbeholder herover, og så har vi sædvanligt pumpesystem til rørene i gulvet, og behørige temperaturfølere for det indgående og for det udgående vand. Cirka 30 grader indgående og cirka 25 ud. Det er sgu nok meget godt. Vi går lidt videre. På bagsiden, og det er jo her alt det sjove er, der har vi vores varmeveksler, og det er faktisk en havvarmeveksler med en masse rør, som i bund og grund, og det er måske her man skal starte. Jeg tillader lige at lave lidt dogme. Men det man ser her, hvor jeg peger med lyset nu, det er vores havvand, som bliver suget ind via en lensepumpe. Og det havvand, det går igennem et filter, som er her. Og det filter, det har 2 manometer, en på hver side af filteret, så man kan følge trykfaldet hen over filteret. Og så frem trykfaldet bliver for stort, så er der nok et signal til, at filteret skal tømmes og renses. Ved siden af det, der har vi to, det kan måske være lidt svært at se, men der har vi to termometer. En for den indgående havtemperatur og en for den udgående. Den indgående havtemperatur er lige i øjeblikket omkring 5 grader, og den udgående er lige omkring 2. Altså vi stjæler cirka 3 grader fra havvandet. Det går så ind i den her varmepumpe, som jeg talte om før. Og den anden del af den varmepumpe, det er så selve brinedelen, det der normalt ligger ude i jorden. Og brinedelen, det er med en åben ekspansion, som sidder her. Vi kæmpede lidt i dag for at få al luften ud af den her brine, men det er faktisk lykkedes. Og hernede, der kan vi så se temperaturen på brinen også, kan man sige. Temperaturen på brinen, den er indgående, når den har været igennem berøring med havvandet, jamen så er den cirka 4-5 grader. Og på den anden side, når den har været en tur igennem varmepumpen, så er den cirka lige omkring 0 grader, så der stjæler vi også nogle grader der. Så har vi det udgående centralvarmevand og indgående centralvarmevand, og der kan man se, at i øjeblikket er det udgående cirka 40 og det indgående
lige omkring 30 faktisk. Og for det skal være løb, så er der også lige en ekspansion hernede. Den røde beholder, det er en ekspansion. Og hvis vi går til noget helt andet, så det man kan se, den hvide plastikkasse her med masser af rør ind, det er faktisk vores kloakpumpe, men det er jo selvfølgelig en helt anden sag. Så alt i alt, så håber vi, at på en god dag, at vi kan spare noget, der svarer til cirka 75% af elomkostningerne, og det vil tiden vise. Jeg har besluttet mig for, at jeg vil monitere det, og håber, at Weishaupt har ret i deres beregninger. Hvis ikke, så får de simpelthen bare en claim. Det var alt for nu. Jeg er rigtig stolt af mit arbejde, og glæder mig i særdeleshed til at spare en masse penge og følge systemets drift hen over de næste mange uger. Tak for nu.